Vi vil nu vise nogle bevægelser til velsignelsen, og jeg vil lige illustrere det først, inden at vi sammen synger den. Den bliver sunget 2 gange, og så slutter vi af med at synge Amen 3 gange. Og den starter med, at vi siger, Herren velsigne dig, og så tager vi hånden op over den, der står til venstre for en, og lægger hånden på lænden af den, der står ved siden af en, og så får vi faktisk fat i den, der står nummer 2 ved siden af os. Og samtidig så tager vi højre hånd op og tager fat i den, som også har hånden op på ryggen af den, der står ved siden af os. Og så siger vi, Herren velsigne dig og bevare dig. Og så kigger vi op, lader sit ansigt lyse over dig, og være dig nådig, så læner vi os lige lidt, hviler hovedet på skulderen til den, der står til højre for os. Og så giver vi slip. Herren løfter sit åsyn på dig, så tager vi hænderne op, og så tager vi langsomt hænderne ned og giver dig fred. Og så tager vi langsomt hænderne ned. Og så gør vi det en gang til, hvor vi tager den til venstre for og siger, Herren velsigne dig, og tager hånden op og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Og giv slip. Herren løfter sit åsyn på dig og give dig fred. Og så tager vi hinanden i hænderne og synger Amen 3 gange. Det vil vi lige vise.